En kald pas på det glade Victor. Det er glade gulve i dag. Pas på det glade gulve. Pas på det meget glade gulve. I dag er det et dejligt blæsrigt vejr. Men hvis I kan kigge. Kigge hvis det er flot. Den hvide bygning dernede. Det er den gamle præstegård i byen. Og Karen, der bor der, hun dyrker Galloway kvæg. Ja. Og Galloway er jo... Det er en ko. Det er en ko. Ja. Det er en gammel koras. Den starter fra Skotland. Og de er ikke så gammel, men... Slægten. Slitten. Ja. Slitten. Slitter de sig. Slitter. Den er gammel. Ja. Den stammer fra Skotland. Den er de ældste. Det er ikke en typisk koras. Nej. Der er cirka kun 1000 i Danmark. Okay. Det er ikke så mange. Det er jo ikke så mange. Men det er fordi, at man bruger dem primært til at græsse. Det er nemmere til at tælle. Ja. Ja. Men det skal vi den vej, og så det er ved Aresø. Ja. Største sø i Danmark. Måske. Nej, det er det. Ja, måske. Nej, ikke måske. Det er det. Tror jeg. Det ved jeg. Okay. Største sø i Danmark. Så der bliver lidt våde. Og mushi mushi. Og så jeg hørte, der er en tyr, der er også easy. Er der en gal tyr? En gal tyr. Oh, ja. Så, Og det er en af de 1000 meget sjældne dyr der. Grunden til, at vi skal ud og kigge på kalve, det er jo fordi, i dag handler afsnittet om... Sødmælkskalve. Sødmælkskalve i Danmark. Ja, i Danmark og i Frankrig, ikke? Men det skal vi fortælle lidt mere om. Men jeg synes, vi skal gå en tur. Ja, vi går en tur. Der er langt. Eller? Ja. På god ben. Og vi skal der med. Ja. Jamen, det er jeg glad ved at stikke. Det gør de det? Det er godt. Hvor fanden er koldt. Hop. Kalv er jo en unge. Ja. Til konen. Og det er specialitet i Frankrig. Det er jo noget, du har vokset rigtig meget op med. Jo, det er alle de sødmælkskalve der, de... Ellers, alle de små kalve bliver opdraget i Pyrenæerbjergene. Der er mange steder, hvor de laver det i Frankrig også. Men specielt, hvor jeg kommer fra, de lever frit op i bjergene. Så de bliver ikke afskilt fra deres mor. Og når de lever frit, som Galloway gør, ja. Så de, og kalve er små, der kan ikke forsvare sig. Hvis der er en løve, der kommer, så kan de ikke løbe. Her i Danmark, ja. Nej, ikke i Danmark, ja. Men for en eller ulve. Eller i Frankrig. En ulve, eller... Pyrenæløverne. En Pyrenæ. En bamse. Ja, en bjørn måske. Ja, vi har bamse i Pyrenæ. Ja. Og ulve. Ja. Så hun gemmer sin kalve. Derfor de kan lide at leve steder, hvor der er halvskov, busk og alt det hele. Højgræs, ja. Så gemmer de kalve, og kalve venter på sin mor, og så kører, går ud og græsser. Og så kommer de ved, og så den henter sin lille, og så kan den sutte på patte og få mad, ikke? På den måde. Det er vildt. Vi har gået i en lille time for at finde de her. Vi har fundet en indtil videre. Det er bare for at sætte tingene på. Det er fandme friland, det her. Vi har gået fredet område rundt for at finde, nu har vi så fundet en ko, og vi skal så finde de andre. Vi er lidt i tvivl om, det er en tyr. Så det finder vi ud af. Den virker meget fredelig lige nu, men der er et jordhul. Det er en tyr. Det er en tyr. Godt, vi går lidt udenom. Skål. Skål. Tillykke med... Ingenting. Vi har fundet kun en ko. Ja, vi vil ikke være gode landmænd. jeg tror, hvis vi skal være bedre landmænd, vi skal have en... En drone. En drone. Ja. Vi snakker om sådan en drone, der ligger... Og så kan man spise morgenmad og drikke kaffe. Og se, hvor de er. Og så tager en helikopter for at besøge det. Men som I nok kan få lov til at fornemme, så er der gået 2 timer, siden vi først startede. Vi har vandret Arsø næsten rundt i de her fredede områder for at finde... Men det var en fantastisk tur. Det var en dejlig tur. Solen er kommet frem. Men vi kan egentlig prøve at konkludere ud fra vores ikke-videnskabelige grundlag, at... Vi er også turister, Victor. Ja, det er vi. Ja. Vi er gode på papiret, eller men ikke i praksis. Men kalvene bliver jo, altså som vi er blevet ved med at komme ind på, det er jo naturens gang, at køerne de gemmer kalvene inde i buskager eller krat eller steder, og så har de jo åbenbart været absurd gode til at gemme sig.
Vi skulle have næste fortælle dem, når vi kommer. Nu leger vi gemmeleje. Ja, sig kuk kuk. Ja, sig hvor er I? Ja, alle ud af dåsen. Nu kommer Victor. Så nu rykker vi indenfor med det sødmælkskalv, vi faktisk har fået, som er fra Kirsten og Svend oppe i Salling, som laver de her fantastiske... Nu har vi jo snydt lidt, vi har smagt lidt på noget af det, men vi har fået en kvart kalv udskåret, og jeg tænkte, vi skulle jo prøve at lave nogle forskellige retter. Og det var, ja, det var også spændende at se, fordi når danskere siger, at vi laver sødmælkskalv, ja, hvordan det ser ud, ikke? Så er du kritisk til at starte med, ikke? Ja, fordi jeg kigger på farver, og stolse, mørhed, alt det der, og så mørhed. Jeg har ikke prøvet så meget. Jeg har bare kun kogt en lille stykke borge. Og det har jeg et lille stykke tilbage faktisk, så vi kunne prøve at lære en ret. Vitello something something. En vitello uden tonato. Vi har et stykke lårtung, vi skal lave en carpaccio på. Så vi laver en rå kalve carpaccio med et eller andet. Vi laver en version af noget vitello. Vi har... Vitello cardono? Patenteret. I hørte det her først. Så laver vi, fricassé. Ja. Jeg har tænkt mig at lære en frikassé, men det er nemt at lære en frikassé, du ved, fordi... Opbaksovs. Ja, men jeg tænker på, at vi har... Det er stadigvæk, jeg er helt vild med bønner, og vi har rigtig mange bønner. Du har jo sindssygt mange friske balotti-bønner. Så har vi jo højrebsbøffer. Altså... Højreb? Ja, vi har højreb, som vi skærer til bøffer, for lige at stege det rent, for at smage... Ja, vi skal stege det i smør, rent for at finde ud af det, hvis det smager lige så godt som den franske. Og det, man leder efter, det er jo den her sådan lidt sødme, mørhed. Den er jo ikke så kødet. I det franske, ja. Ja, i det franske. Så hvad leder vi efter nu? Vi leder efter, at det er mørt og dejligt. Er det mør, at det smager godt. Og det er det, der, det, det dejlige saftighed, når man skærer i. Og den har den det flotte hvide farve. Heldigvis har vi jo fået en kvart kalv. Ja, og hvor... Den kalve kommer fra? Den kommer fra Salling i Jylland. Yes. Vi har fået faktisk for at prøve det, fordi det første gang for mig, jeg prøvede sødmælkskalve i Danmark. Dansk sødmælkskalve. Opræder. Og det har vi fået selvfølgelig nogle forskellige udskæring. Klump. Det kølle. Bryst. Det er bare fra brystestykker. Bryst kommer altid fra brystestykker. Lårtunge. Det er også dernede, det er den runde muskel. Bryst kommer fra the bryst. Klump, det er kølle. Fra køllen af. Det er en tyksteg. Tyksteg, det er en del af ryg dernede, ja, et eller andet sted. Et eller andet sted her omkring. Ja. Lårtungen var en del af... Det er en runde stykke, der kommer også fra kølle. Fra køllen af, så det er nede. Det er ikke mørk brand. Så har vi yderlår. Yderlår, det er et eller andet fra køl også. Det er en af siderne fra det yderlår. Jeg har altid tabt med udskæring i Danmark. Højreb, det er jo det, man kender bedst næsten. Ikke? Det er jo den gode... Ja, den gode del med ben. Det er, hvor man skærer entrecote og côte de bœuf og... Ribeye og... Ribeye og alt det der, ja. Og så ligger mørbrænden udenom. Og selvfølgelig, det er meget lille, fordi det... En kalv. En lille kalv. Tyndsteg, det er også en anden del. Sammen med den anden... Den anden tyngsteg, der er her. Tyksteg og tyndsteg. Det er jo så tykkelsen på det, kan man jo så sjovt nok sige. Kyvette. Kyvette, det er lige for kylot. Ja. Det er også dernede for kølle. Kyvette er typisk lidt tyndere i det. En lille smule mere fast i kødet, hvis man må sige det meget sødt. Det er noget af det mest tværreb. Sindssygt svært at få fat i. De er rigtig, rigtig flot også. Tværreb er jo... Det er en udskæring af de... Hele brystkasse. Og så er det sådan... Man skærer bare den der lange linje. Kan man sige, det er et mini spare rib? Altså det er tilskåret spare rib? Ja, det kan man sige. Det er jo braseres. Det kan du sige. Man er rigtig glad for det i Asien. Ja, det kan du sige faktisk, ja. I Asien laver man sådan nogle short rib, hvor man griller dem og marinerer dem, og det er ikke så set herhjemme. Ved du, hvorfor de hedder short rib? Fordi det er et kort ben. Ja, nemlig. Ja. Der bliver altså ding-ding. Inderlår, det er også en del af kølle. Det er fra det indre del af låret. Ossobuco, det er skanker. Ossobuco er jo en skøn. Og du kan sige, det er ikke så store. Nej. De er helt bitte små. Se, en lille en, sådan her, og så her en lille en. Og det er, og så, det er den største del, ikke? Er vi ikke enige om, det er nede for benet, så skærer du? Ja, i skiver. Så med mavreben i.
Du har jo maven. Det er jo fuldstændig fantastisk. Og, så, og det er jo det, du typisk vil brune af, og så koge. Så får du jo maven, som smager fedme, og så får du det her fuldstændig møre dejlige kød. Men når vi tror, du vil gerne... Jeg vil gerne lave carpaccio. Lære en carpaccio? Vi bruger lortungen til carpaccio. Fordi det er møre. Det er mere mørt. Mere. Mært. Der er ikke der er ingen fedt nej. I. Det er et godt stykke kød til at lære carpaccio. Og så har du snydt lidt, og det var det, du sagde. Du har stjålet en bog. Så jeg har stjålet en bog, eller nogle stykker bog, fordi jeg har lært en soup. Jeg har lært en pot-au-feu. Og hvad er pot-au-feu? Frankrigs nationalret. Det er ligesom bœuf bourguignon og alt det. Det er en suppe. En pot-au-feu, det er en soup baseret på vand, grøntsager og kød. Du spiser først suppen for at mætte. Det er jo sådan en gammel historie, så du spiser suppen for at få lidt fylde. Du spiser sup. Og så kommer kød og grøntsager. Og så kommer der kød og grøntsager. Med sennep. Sennep og cornichon. Yes. Derfor vi siger det, det er fordi, at vi har... Et lille stykke kalve boa. Der er kogt. Der er kogt. Så vi skal lave vitello cardano. Vitello cardano, fordi vitello cardano. Vi lærer ikke den rigtige vitello. Vi lærer ikke italiensk. Vi lærer fransk. Nej, det er lige meget. Min mormor var italiener, så jeg er ikke sur på dig. Nå, det er jeg glad for. Jeg er heller ikke sur på dig, far. Ja, det er godt. Vi skal i gang med en fricassé. Den skal have lidt tid. Imens bare lige reference. Vi har sat noget Carl Johan i blød herovre, og lige om lidt så smider vi det ned i olien. Det er bare, hvis I er blevet overrasket over det. Den sætter jeg i olie nu, fordi det tager alligevel en 20 minutter eller andet. Og hvad er nu det var? Det er lever fra den lille så der. Ja. Hapso. Så det pusher vi i oil nu, for at smage. Vi skal smage, hvordan det smager. Og det er ligesom med Anders, det er jo meget tæt. Men ellers kunne vi pushere i smør, ikke? Hvis det smager godt, næste gang gør vi det i smør. Er tre gulerødder nok? De fricassé? Ja. Hvor store er de? Oh. Er det ikke fint? Ja. Ja. Vi har købt dejlige grøntsager. Fra? Birkemosegård. Et Birkemosegård, det er igen en biodynamisk... Det er et biodynamisk landbrug. Ja, men det, er det ikke helt vildt? Jo. Fordi så fra kød til grøntsager. Det er... Til loftet, vi trækker i lige nu. Det er fuld cirkel. Det hele er biodynamisk. Grøntsagerne er skåret og klar. Så den sætter det til frikassen. Det er jordskokke, gulerod og løg. Så har vi ristet nogle boghvedekerner på smag. Og det får sådan et crunchy element oven på carpaccioen. Fordi ellers så bliver det meget blødt, mush. Så man har brug for lidt sprødt for at give det lidt tekstur. Så har vi hakket Carl Johan. Med en hurtig hjemmelavet mayo. Og så bliver det jo en Carl Johan mayo, men så vil vi gerne lave den lidt tartarsauce-agtig. Så bruger vi sylt. Vi bruger kapers, det får det salte, og så bruger vi syltede cornichoner, de her små fine syltede franske agurker. Og det får at give det lidt syrlige, så du har det salte syre. Og så putter jeg lidt frisk dild i og lidt hakket persille. Knuster det, så får vi lidt smag ud af det. En i frikassé, bum. Og det bruger vi ingen tomat. Så jeg vil tilsætte bønne nu i, fordi jeg kan sige, at kødet går meget hurtigt. Skal du så ikke have gulerødder i også? Jamen. Du har karot. Jo. Borlot i bønne. Fordi jeg kan sige den lige. Hvorfor sagde den? I kommer. Det går hurtigt. Sådan, så koger vi det, og så tilsætter vi grøntsager lidt senere. Den er konfiteret. Det er helt vildt flot. Det ligner jo foie gras nærmest. Ja, lige nærmest der, ja. Kan I smage på det? Ja. Salt.
Der er salt. Oh. Skål. Det har jeg aldrig prøvet før, det her. Nej. Krabsol, lever, konfiteret. Standbyde, lever. Det smager godt. Mm. Det smager helt vildt godt. Skal du prøve? Altså, forestil dig torskeovn, men mere creamy. Når jeg var i Frankrig, spiste jeg tonvis af det der syltede torskeovn i øl fra Danmark. Jeg har aldrig tænkt på, hvor kommer de fra, hvad er det, og jeg spiste bare fordi det var så godt. Det er det med ristebrød, ikke? Ja. Lidt friske løg, ristebrød, det er lige så godt, og så jeg tænker bare en lille smule stemmede rundt på, ikke? Vi skal lige have blancheret dem her, lige kogt dem hurtigt, så det skal oven på... Ikke kogt, blancheret. Blancheret. Det skal oven på vores tartar, ja, som er vores carpaccio, og ikke tartar. Så de skal bare lige hurtigt over i det kogende vand. Det er bare en lille smule vand med salt, varmt kogt op. Det er kun fordi, vi kan omgå at blanchere dem, vi kan spise dem, som de er. Men jeg synes, de får en flotte farve lige med, når de bliver dyppige. Kan du se, hvordan de ser ud? Ja. Vi gemmer ind. Bum. Man får lige det der grønne. Se, det får den der mere grønne, levende grønne. Vi skal i gang med at banke noget kød ud. Vi tager en lille pose. This is a knife! Det er kliveren. Det var lige sidegeschæft. Der er ikke blevet gjort noget med det. Bare salte. Og grillet. Har du salt på? Det er salte. Godt. Det er den der dele af dyr, der bliver sendt til røgning. Mm. Og, så kan vi jo fortælle om det. Om det er værd at blive ryget, eller det er værd at blive spist frisk. Det dufter som torskekæber. Det er en syg tekstur. Det blæver. Det er derfor, det bliver ryget. Altså, det smager godt. Mm. Det smager fuldstændig som sådan en sprødstegt torsk. Men ved du, hvad det blæver. Ved du, hvad jeg tænker på, når jeg spiser den det? Hvis det var panero fritere, ikke? Så bliver det sådan en helt mushy sprød. Ja, fordi så du får faktisk den sprøde panering. Mm. Og så ligesom fish and chips. Men ved du, hvad jeg tænker, når jeg spiste det? Nej. Wagyu. Ja. Ja. Fordi wagyu, det, når det er vel fed marmoré, og når du spiste det, der er så lidt struktur og så meget fedt i, at det forsvinder med det gear. Det er det rent omega, du får at spise. Er det rent fedt? Wow. Vi er tilbage. Vi har lige fået skåret nogle flotte, flotte, store cut de boeufs. Det ligner jo fuldstændig oksekød. Cut de veau. Cut de veau. Det er ikke en bøf, det er en vore. Det skal vi grille lidt senere, fordi det ryger helt vildt meget, og så vi tager det til sidste. Ja. Fordi vi griller, vi spiser. Fedt. Hey, nu lærer vi... Frikassé færdig, og jeg står og skærer. Her. Jeg gør ikke noget før, ja. Min frikassé. Kom og se. Det er der kød og bønne. Ja. Og saft, så det hele er færdigt nu, ikke? Så jeg jævner det en lille bitte smule. Med ro. Hvad er det med... Hvad kalder du det på dansk? Melbolle. Smør og mel. Smør og mel. Du og smør og opbagt sovs. Ja. En type. Meget, meget lidt. Fordi til at binde. Fordi nu jeg bruger ikke fløde for eksempel. Ah. Jeg kunne have brugt fløde og så koge det i fløde alt det. Men det gør jeg ikke. Fordi det bliver meget tung. Men så jeg jævner en lille smule. Det er også godt, når, hvis du spiser nogle kartofler ved siden. Så du har sovs i kartofler, så det forsvinder ikke. Det skal lige koges op. Det skal gå op for at binde, for at jævne. Og det bliver jævne. Er det okay, Victor? Det håber jeg. Klarer du?
Er der ikke flere ben? Nej, det er her. Okay, har du nogle talerne til at sætte skiver på direkte? Bag mig. Wow. Vi laver carpaccio. Vi har fået skåret kødet rigtig fint. Jeg putter lidt olie og lidt... Det, altså, nu er det at lave en kødsalat, ikke? En god olivenolie. Lidt mere olivenolie, tak. Og nu giver vi den lidt ekstra olivenolie, fordi det er mært. Så det er for at få lidt mere fedme ind i retten. Og så smager det godt. Skal vi se her, så har vi lidt rå løg. Jeg har hakket lidt rå skalotteløg, som egentlig var en lille punte. Og lidt rå løg giver altid lidt kant, ikke? Det er dejligt. Det er så dejligt med rå løg. Og man skal sørge for, at der er lidt af alt på alle bidder, ikke? Mm-hmm. Så har jeg vores blancherede kål her, det har jeg vendt i lidt olie, lidt salt og en lille smule citronsaft, så du har et lille syrligt element. Se, det begynder at være tyk nu, ikke? Det kan du tage det en del hjem. Du kan spise det ind i bil på vej til Jylland. Francis, the main event. Ja, vi sætter bare bøf på grill, og så kan vi fortsætte. Okay. Det kommer til at tage lidt tid at grille, ikke? Okay. Hvad har du på dem? Hvad er der på? Er de saltede? Der er lidt salt kun. Og lidt olivenolie. Og lidt olivenolie, for at det står ikke fast på grillen. Mamma lidt, bare lige smør, lige bitte smule. Og det er det. Ingen peber. Vi er slag. Vi er sultne. Kom nu, Victor. Og vi skal smage carpaccio. Tønskåret og også kalvekød. Tønskåret og også kalvekød. Kalvekød. Mere kalvekød. Ja. Vi har lavet hurtigt blancheret koldskud, vesterhavsost, friteret eller stegt boghvede, citronskal, olivenolie, salt, peber og lidt goria chilipulver. Ja, fra en franskmands have. Yes. Skal vi smage? Yes. Det er første gang, Elias. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der har gjort det, men det er første gang, vi smager en sødmælskalve carpaccio i Danmark. I Danmark. Eller os, vi snakker om os. Vi snakker ikke om de andre. Nok salt og det hele. Det smager godt. Saftigt. Det er helt vildt saftigt. Masser af smag. Olivenolien er kun understøttende for kalvesmagen. Osten er for at give lidt det der saltefede, og så har du salt og sødme også. Den er mega afbalanceret. Jeg synes, den er... Det er man har lyst til at spise mere. Ja. Vitello. Hvad er Cardino. Det? Så er det kalvekød igen. Du har kogt kalvekød. Jeg kogte det i forgårs, fordi jeg skulle have en sup, hvor der var lidt smag i. Så har vi gemt det. Så det er faktisk et stykke kød, der blev kogt for 2 dage siden, og det er fuldstændig gelifier. Mm. Har du set det? Så flot. Så tønskiver, og så har du pynte med. Så har vi lidt hele kapers for at give det lidt bare. Ja, kapers. Yes, så har vi små stykker konfiteret kvapsol lever. Stenbiderens hun-version. Ja, det er vores tuna, så sagt det. Lige præcis. Det er for at få fiskeelementet. Normalt vil du lave Vitello Tonnato af en dose tunsbaseret ja, sauce. Med mayonnaise og alt det. Vi har egentlig lavet en vegetarisk version og så tilføjet kød. Fordi det er den der bliver fisk i Danmark. Ja. Ja. Den tuna, du købte i dåse, hvor kommer det fra? Det er jo... Det var et godt spørgsmål. Ja. Hvor er tunen fra? Ikke fra Danmark. Ja. Så vi har lavet en mayonnaise med Carl Johan. Dild, purløg, kapers... Tørre Carl Johan, vi skal sige det, fordi der er ikke sæson for Carl Johan endnu. Tørre Carl Johan. Alle vil det godt selv. Men det kunne være en rigtig god idé for almindelig forbrug til at købe en gang imellem tørre svampe. Ja. Fordi der er helt vildt meget smag i. Og det holder i rigtig lang tid. Og det ved I, hvor de er inde. Men pyt med det, men hvis vi har tørre svampe sådan,
shiitake, Karl Johan, sortetrompet og alt det der. Så kommer du langt. Man kan lære nu mayonnaise, man kan lære sætte dem i sauce, man kan lære marbre bøf i weekend. I stedet at bruge helt almindelige champignon, man kan bruge vildsvamp til. Yeah. Og det køber du, det er dyrt at købe en dose sådan. Yeah. Men det er 3 år siden, jeg har købt det. Og jeg mener, jeg lærer mere mad end almindelig forbrug hjemme med tørsvampe. Ja, og der er stadigvæk rigtig meget. Mange år tilbage. Skal vi prøve? Yes. Ja, så er der god chilisauce fra en franskmand oppe i Nordsjælland. Men ja. Ham skal du med en anden dag. Okay. You dream it? Ikke for stor portion, Victor. Du kan altid komme tilbage. Der er ikke nogen, der stjæler det. Eh? Anders. Den er meget frisk. Den er meget behagelig. Det er sådan en forårsret. Helt vildt god smag af kød. Mm. Du smager kalden. Den der sauce, den kommer egentlig bare meget afrundet. Som, den er ikke syrlig salt. Den kunne godt klare lidt mere salt. Men... Ja, det er nogle små detaljer afdeling. Men det smager godt. Og så får du eftersmagen. Den der fisker. Mm. Men det er så mildt. Mm. Det er så velbalanceret. Ja. Det er forfændig godt, det er det. Wow! Kan du frikassé med bønner? Ja, velbekomme. Tak for det. Det er nogle udskæring, der er svært at bruge til hverdag. Der er helt vildt billigt at købe, også slagter. Skal vi smage? Mm. Og så siger du, for nu er den jo lidt i den mørkere façon. Man kunne putte creme fraiche lidt fløde i, og så havde man en lidt lysere, lidt mere indbydende. Jeg synes, man kan putte fuldstændig, hvad man har lyst i. Der er ingen regler rigtigt. Nej. Det er op til dig selv, hvad du kan lide. Ja, tak. Og det synes jeg, der er så mange bønner i. Og bønne mætter også en del, ikke? Ja, fordi normalt vil du måske spise kartofler eller ris. Ja, hvis der var kartofler og ris, så det ville være godt med de vilde tørsvampe, som jeg kaldte. Mm. Og så lidt fløde eller creme fraiche de sidste. Mamma. Ja, men nu har vi besluttet os, uden at bruge fløde, hvad det mælkevarer. Ja. Der kunne faktisk... Bouillon. Bouillon og, eller vand. Ja. Grøntsager stegt, man kan stege dem i olivenolie. Og så rest ved at jævne det en lille bitte smule, og det kan du også jævne med maisena, hvis du vil ikke bruge smør. Så har du så, fuldstændig clean. Så du, ja, så du har en glutenfri, ikke glutenfri, men hvad hedder det? Laktose. Laktosefri. Og igen, det er en ret, man skal lære dans for, ikke? Det er jo sådan lige træk. Jeg kan godt se den der sødme, du talte om med gulerødderne. Ja. Altså, det er jo helt vildt, hvor meget sødme, der kommer fra dem. Mm. En mere, så har det været for meget. Mm. Og så det skal være mere sauce, selvfølgelig. Ja. Okay? Det sauce, der gør, at disse hatter, de er behageligt at spise. Okay? Mm. Altså meget smag i forhold til, at det er en... Fantastisk smag af kalve. Mm. Jeg vil sige, det er en af de bedre kalvefrikasser, jeg har fået. Det trænger I nemme. Mm. Okay? Og gulerødderne og det er, bønderne er sindssygt, altså bønderne har den der perfekte, de har lige det der, ikke sprøde, men de har lige det der, de er ikke mush. Mm-hmm. Og jeg ved det godt, at der ikke, det er ikke alle sammen, der har bor lot i bønner fra os. Der dyrker faktisk i Jylland nogle fantastiske linser og bønner, og kikærter og alt det der. Bælfrugter. Og det skal vi besøge dem på et eller andet tidspunkt, fordi det er fremtiden, hvis vi skal fortsætte at spise så meget protein. Vi kan stadigvæk spise kød, men... Hvis vi skulle have endnu mere protein på en god måde, eller på en anden måde, anderledes måde, det skal vi besøge disse væsener der. Det lyder som sådan nogle alfa eller sådan noget der. Vi har fået stegt. Det er så flot. Kan du sige flotte farver, når du steger det og alt det der? Jeg mener. Det er lidt røget. Det skal du dufte end det. For fanden, mand. Nej. Sindssygt. Det er pièce de la résistance. Det er jo simpelthen... Kæft, der er en god stegmester på grillen derovre. Når man steger kaldt, leder man efter en flot medium. Du kører ikke medium rare, du kører ikke rare. Du spiser en medium. For det er sådan, det fungerer.
siger jeg her og har lavet en video. Ej, den er okay. Eller hvad? Ja, ja, det er fint. Det er fint. Min tænder, de løber seriøst lige nu, det er helt vildt. Altså bare lige for at vise. Se det, det bare. Det er det. Ved du hvad? Rebuy. Go home. Go home. Oh, sorry, undskyld. Det var ikke den der finger, jeg ville vise. Det er den der. Fy, du bliver hjemme, du. Det er den smag, jeg har ønsket at finde her i Danmark. Ind i kalvekød. Og jeg er rigtig, rigtig glad for kalvekød i Danmark. Eh? Den måde, I lærer kalve. Mere bæredygtig, mere man passer på dyr og alt det. Men det er det. Det er det bedste. Det er det bedste indtil videre. Vi har smagt. Jeg har smagt det. Vores ønske, det er faktisk... Allerstørste ønske. Allerstørste ønske. Vi klæder altid, at vi mangler gode råvarer i Danmark. Når vi har dem, når vi har fundet det, så skal de bruge for fanden. Mm. Så skal der købe og stand for, at de overlever, og for de kan. De har blivet hjælp af nogle fonde og alt det der. Men fonde kommer ikke til at hjælpe dem videre. Det var godt, at de satte dem på ben, og så for at producere det fantastiske kød. Hvis jeg har haft 20 restaurant, jeg ville have købt hele produktionen. Fordi det kræver at godt, de tænker lidt også. Ikke? Fordi der er mange udskæringer, der kan bruges til andre ting. Og med det er lige så godt som den franske. Og hvis I tjekker på pris, I får en link eller et sted, på, hvor I kan finde ud af det, hvem det er. Hvor det kommer fra. Kirsten og Svend fra Gammel Børsting i Salling. Ja. I får en link eller få færdig dem, ringer til dem. Snak med dem. Jeg tror snak godt, med dem. Jeg ved, de sælger. Fordi tjek også. Franske kalve, sødmælkskalve, hvad det koster? Kilopris. Kontra det. Hvad koster det kontra den danske? Der er dyrket biodynamisk, og det kan du sige selv. Du kan besøge dem, og du kan se selv. Med dine egne øjne. Du ved ikke, hvad du køber i andre steder. Men det her, det skal... Det er det der. Det skal deles. Det skal deles. I skal... Nej, vi skal ikke dele. Nej, ikke nu her, men altså på fejl. Til andre. Ja. Andre skal jo kunne få glæden, vi har fået. Ja. Altså, vi har haft glæden af en hel dag at arbejde med det her produkt. Det er det mest fantastiske. Jeg vil sige, jeg har smagt meget sødmælkskalv. Men jeg har ikke fået noget, der har haft mørheden og smagen på samme tid. Du har jo stadig smag. Sig det, det er flotte farver. Altså, det, jamen, det er helt vildt. Jos. Det er creme de la creme. Creme de la creme. Så er det på tide, at vi ser. Adi chat. Adi chat. A la video prochaine. Ja, det var... Var det rigtigt? Ja, det... Og, swipe up. Nej, det ser mig ikke mere at swipe op. Jeg klik på link i bio. Eller bio i link. Det er som du vil have det. Okay. Folk forstår budskabet. Det er det. Bare. Vi, vi glæder os til at se jer næste gang. Hey. Adi chat. Adi chat. Ja, hvor godt. Hold kæft for i går.